Hvor er det fedt at se så mange mennesker, mand. Det er vi rigtig glade for. Er I klar til noget rock'n'roll? I skal lige vide, I må gerne tage mange billeder. I må også godt tage videoer. Og dem må I meget gerne sende til os på Messenger, for det er muligt, at vi bruger dem til nogle videoer, vi skal lave fremover. Er I med på det? Ja. Er I med på det? Ja. Giv en stor hånd til Bloody Dice. You can dance.